denne her check på 1 million kroner, den er der en af jer, der vinder i aften. Umiddelbart efter udsendelsen trækker vi lod blandt jer, der svarede rigtigt på spørgsmålet til 5.000 kroner. En af jer, der har skrevet Amager, får den her check på 1 million kroner. Er det ikke fantastisk? Ja. Det har været en stor fornøjelse at spille med, må jeg sige. I får lov til at overrække checken. Må ikke bare lige sige, altså, det er fint nok at satse, og det virker alt muligt, men altså, vi bare huske det der forfatterspørgsmål, ikke? Ja. Det var publikum, så havde det ikke været for jer, så havde det ikke været for jer. Tak til publikum, det er rigtigt. Man er nødt til at være taknemmelig undervejs på rejsen, også gennem de 25 år, som TV2 har været i luften, og vi tager gerne 25 år mere. Og mange tak til jer. Tillykke til den ene seer, der lige om lidt bliver 1 million kroner rigere. I gør en forskel derude, uanset hvem I er og hvor gamle I er. Tak fordi I følger med. Tak for i aften. Ha' en god aften på TV2. Programmet blev præsenteret i samarbejde med dit lokale Audionova hørecenter. Salute. Salute. Det bliver ikke mere italiensk, end når mamma Gabriella